derhjemme. Hej i yogastudiet. De af jer, som der lige er med nu, kan I lige skrive, give en lyd, om I kan høre mig. Den er slut. Og jer hjemme på Facebook, I må også gerne lige skrive, om I kan høre mig. Og der er mange, som der ikke er logget på endnu, så jeg håber, at de når at komme med. Må dog ikke de lige kommer til her de sidste minutter. Men velkommen til den første online yoga team her i blå anemone yoga, hvor at vi er rykket indenfor i de nye lokaler. Og det synes jeg var lidt sjovt, at I kunne få lov til sådan at snuse lidt til stedet, inden at vi åbner. Så de næste mange live optagelser, det bliver nok herfra. Du skal bruge 2 yogablokke i dag. Vi begynder lige så stille at starte, som er dem, der er lidt forsinket at komme til senere. Så begynd med at komme ind og sidde i tortis. Et skinnebenstræk. Og find det sted, hvor du kan sidde med vægten ned i yogablokken. Hvis du har brug for 2 yogablokke, så tag gerne en ekstra og sid på den. Så der er ikke nogen grund til og overanstreng dine skinneben, så mærk lige, hvad det er, du har brug for. Find dit sæde her. Lad dine hænder hvile på lårene. Træk halebenet ind under dig. Og find længde på nakken, hagen. Mærk, når du trækker halebenet ind, og tager hagen ind, at helt automatisk skaber du lidt mere plads og bredde over dit kraveben. Måske dine skulderblade samler sig en smule. Mærk også, at måske når du tager halebenet ind, at din vægt søger ned, at hele din kropsvægt den bliver tung. Forestil dig nu, selvom vægten er nede, at du kan forlænge gennem dine rygsøjlehvivler hele vejen op til toppen af hovedet. Forestil dig, som om der var en, der havde fat i et ræb ved toppen af dit hoved, og som om personen lige løftede kronen af hovedet op mod loftet. Og mærk nu både tyngde i kroppen og længde i kroppen samtidig. Sænk blikket eller luk øjnene, hvis det føles rart for dig. Nu tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk gennem munden. En gang til. Og sidste gang. Lad kroppen trække vejret af sig selv.
give slip på tanker om, hvad du har lavet i dag. Hvad der skal ske efter timen. Og beslut dig for at holde opmærksomheden på dig selv og åndedrættet. Næste halvanden time kun til dig selv. Lige et øjeblik bring opmærksomhed til lydene uden omkring dig. Lad lydene være dig. Og forestil dig, at du kan skru ned for lydene. Og bring opmærksomheden hele vejen ind i det rum, hvor du sidder. Og lad din opmærksomhed være i rummet. Og bring så opmærksomheden hele vejen ind i kroppen. Og hele vejen til dit åndedræt. Mærk om åndedrættet er oppe i brystkassen. Eller ned i maven. Mærk også, om der er nogle steder i kroppen, der føles spændte. Og begynd langsomt at lade dit åndedræt vandre hen til de steder. Når din næste indånding kommer, træk åndedrættet hele vejen om mod din lænd. Og på udåndingen, som udåndingen slutter, trækker du maven ind, og mærk en fornemmelse af, at du også kan trække maven lidt op, som om du trækker den op mod brystkassen. Indånding, træk åndedrættet hele vejen om mod din lænd, skatglas. Udånding, træk maven ind og lidt op. Mærk, hvordan det aktiverer alle dine mavemuskler, og helt af sig selv skaber plads over lænden. Indånding, plads og bredde over lænden. Udånding, træk maven ind og op. Find så det sted, hvor dit åndedræt skal være i dag. Mærk, hvor meget kraft du har behov for at bruge og lyst til i dag. Når du trækker vejret. Mærk efter, hvad det er, du har brug for fra din yoga i dag. Og sæt den intention for din yoga nu. Øjnene åbne eller lukkede, lad du nu armene svæve ud til siderne. Skulderbladene væk fra ørene, længde på nakken, hagen an. Indånding, plads og bredt over lænden. Udånding, maven an. Mærk en fornemmelse af, at det var som om, der var nogen, der trak i dine fingre ud til siden. Måske lige bøj lidt i dine albuer. Træk de skuldre væk fra ørene, og så strækker du armene ud igen, som om der var en, der hæve i armene. Mærk, der er plads i armhulen, plads i brystkassen. Og langsomt læner du dig ned til venstre. Venstre hånd i underlaget, lad venstre øre blive tungt og stræk højre arm ud. Mærker en åbning langs højre side af skulder og nakke.
Indånding, plads oprent. Udånding, træk maven ind og op. Og drej hovedet ned. Mærk et stræk langs bagsiden af nakken her. Og prøv at lægge mærke til, hvor strækket bevæger sig hen, og træk vejret ind i strækket. Og bevæg nu dit hoved. Prøv at bevæge det sådan lidt op og ned, og prøv at mærke, hvor i nakken du har brug for et stræk i din krop. Og så bliver du der, hvor du har brug for et stræk. Bevæg også din højre arm. Måske dreje håndfladen lidt op. Tag armen lidt tilbage. Prøv at mærke, hvor du har brug for et stræk. Bliv der og træk vejret ind i det. Indånding, plads og bredde. Udånding, maven ind. Og op. Og herfra læner du dig hele vejen op, kommer tilbage, hænderne på lårene. Dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk gennem munden. Luk øjnene et øjeblik og bring opmærksomhed til højre side af kroppen. Og venstre side af kroppen. Lige mærk, om der er forskel på skuldrene her. Forskel på siderne af din krop. Langsomt lader du armene komme ud til siderne igen. Mikrobøj albuerne, skulderbladene væk fra ørerne. Herfra strækker du albuerne så meget ud, som du kan, og strækker fingrene ud. Indånding, pladser bredt over lænden. Udånding, træk maven ind. Langsomt læn dig til højre side. Lad højre hånd komme i underlaget. Lad højre øre blive tungt og stræk venstre arm ud. Træk også højre skulder lidt væk fra højre øre. Indånding, plads og bredde. Udånding, træk maven ind og op. Mærk åbningen og måske lidt spænding langs med venstre side af nakken. Og så drejer du hovedet ned. Mærker en åbning langs med venstre side. Mærk, hvor du har brug for et stræk og gå dertil. Indånding, skab plads. Udånding, maven. Og begynd så at bevæge hovedet lidt på at mærke, hvor på den venstre side af nakken, du har brug for et stræk. Find det og bliv der. Bevæg også din arm lidt. Måske vend håndfladen lidt opad eller til siden. Måske bevæg armen lidt tilbage. Prøv at mærke, hvor i armen du har brug for et stræk og bliv der. Indånding, plads og bredt. Udånding, maven ind. Langsomt og kontrolleret ruller du hele vejen tilbage. Hænderne hviler på lårene. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånd med et suk gennem munden. Bring opmærksomheden til venstre side af kroppen. Og højre side af kroppen. Og lige mærk, om der er forskel på at komme ud af de her stillinger på den ene side og den anden side. Herfra lader du armene svæve ud i skulderhøjde, tag fat om fingrene med tommelfingeren, bøj håndledene, skulderbladene væk fra ørene og længde på nakken. Indånding, plads og bredde. Udånding, maven.
Og så vender du håndfladerne opad, fingrene ud til siden. Åbner op for håndfladen. Indånding, skab plads. Udånding, maven. Og så slapper du af armene, slapper af hænderne. Tag en indånding, samler hænderne over hovedet. Udånding, skubber hænderne ned, hele vejen ned til jorden. Indånding, sig til dig selv med en indre stemme, giv. Udånding, slip. Indånding, giv. Udånding, slip. Indånding, giv. Udånding, slip. Sidste gang, indånding, giv. Og udånding, slip. Lad hænderne hvile under navlen. Venstre hånd griber om højre tommelfinger. Luk øjnene et øjeblik. Mærk en fornemmelse af ro i kroppen. Stilhed på tankerne. Måske allerede lige mærke, om der er forskel fra, da vi startede yogaen og til nu. Blink øjnene åbne og kom frem på alle fire. Tag yogablokken med dig og start med lige at strække benene ud. Hvis tæerne og fødderne er utrolig ømme her, så er det helt normalt. Du kan også lige komme op i den omvendte hund til lige at strække bagsiden ud. Det kan være lidt rart for nogen. Ellers så bliv på knæene og stræk benene ud. Når du føler dig klar til det, kommer du frem på alle fire. Gå knæene ud til siderne af måtten. Underdrej dine tær. Fodballen ved store tå og anden tå mod underlaget. Hælene tilbage. Og kommer ned på albuerne til top toe child. Med panden hvile på blokken. Og find lidt længde på nakken. Hvis du har svært ved at finde længde på nakken, hvis du har blokken under panden, så kan du tage den ned på en lavere led. Når du kan fjerne blokken. Det bestemmer du selv. Skyd lænden op mod loftet. Og mærk, at halebenet, dit korsben, søger ned mod din hæle. På hver indånding mærk en fornemmelse af, at du presser fødderne tilbage, som om du presser hælene tilbage mod hinanden. Udånding, træk maven ind og op. Når du trækker maven op her, mærk, at du både trækker maven op mod loftet og en lille smule op mod ribbenene. Du suger ligesom maven ind. På den måde kommer du endnu dybere i stillingen og aktiverer dine mavemuskler. Indånding, plads og bredt over lænden. Udånding, maven ind. Arbejder her med vores lever med den bane. Vi er lige nu i forårstid. Så det er leveren, der arbejder mere end de andre organer. Det betyder, at vi har behov for hvile. Og vi har behov for at huske os selv på kærlighed. Alt det, vi er taknemmelige for. Indånding, plads og bredt. Udånding, træk navene. Det betyder også, at du har brug for at spise grønne grøntsager. Gå tidligt i seng. Få nok citron og sure citrusfrugter i løbet af din dag. Indånding, plads og bredde. Udånding, træk maven ind.
sidste tid i stilling her. Slap af i kæben, slap af over skulderbladene. Og kom frem på hænderne. Peg tæerne væk fra kroppen. Samle dine knæ. Samle dine fødder. Kom tilbage og sid. Du skal tage din yogablok, måske på den høje led. Så det kan du lige vælge selv, men start med at tage den på høj led eller på lang led. Herfra tager du armene ud til siden. Drej tommelfingeren ned og tager dine arme tilbage og lægger dem om på din lænd. Tag fat om modsat albue eller modsat håndled. Og træk skuldrene lidt væk fra ørerne rundt lidt i lænd. Godt. Herfra læner du dig frem. Og tager panden ned i blokken. Hvis ikke du kan nå blokken, så kan du tage to blokke, eller tage den op på en højre led. Slap af i skulderbladene, selvom du holder om armene. Indånding, plads og bredde hele vejen om mod lænd. Udånding, træk maven ind, som om du kan trække maven væk fra din lår. Slap af i kæben. Undersøg inde i din krop, hvordan du både kan skabe plads på indånding og længde på udånding langs med rygsøjlen, når du trækker maven ind. Så måske du kan mærke, at du kan finde lidt mere længde, samtidig med sædet er tungt. Du tillader også længden her i stillingen. Indånding, skab plads. Udånding, træk maven ind. Og herfra du bliver med panden mod blokken, men du vikler dine arme fri og fletter dine fingre. Og så ser du, om du kan strække armene ud, så prøv at samle dine skulderblade. Hvis du kan løfte dine arme op, så gør du det. Og bare lige bruger en lille smule muskelkraft. Hvis ikke du kan, så strækker du bare armene alt det, du kan. Lige tag på dybe åndedræt her. Bare to dybe åndedræt. Og du slipper, lad armene glide ned langs siden, slap af skuldrene, dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk. I mærk varmen og sitren i armene her. Tag en indånding hele vejen om mod din lænd. Udånding, træk maven ind, og med maven inde ruller du op, ryghvivl for ryghvivl, hovedet til sidst. Og når du kommer op, tager du en dyb indånding. Udånding med et suk. Kom frem på alle fire og stræk benene ud. Jeg har lige en stilling mere for tæerne her. Den her gang så underdrejer du tæerne og sørg for, at du får alle tæerne i underlaget her. Gå så knæene i underlaget, og din knæ peger den her gang lige frem, og se om du kan komme op og sidde her. Hvis det er svært, så kan du tage din yogablok ind mellem og faktisk sidde ned på yogablokken. Det kan også være at tage yogablokken om på hælene. Så lige prøv at mærke, hvad du har brug for her.
Hvis det er svært, så kan man også tage yogablokkene ind under knæene. Så lige prøv at mærke, hvad det er, der skal til for dig. Du kan også tage en yogablok til hver side. Tænk på indånding, at du presser hælene tilbage, så der er aktivitet i anklerne. Udånding, træk maven. Indånding, pres hælene tilbage. Udånding, maven. Slap af i kæben. Kom frem på hænderne. Peg tæerne væk fra kroppen. Gå knæene sammen. Kom tilbage og sidde over hælene. Halebenet ind under dig. Læn dig lidt tilbage, så du kan løfte knæene op. Hvis det ikke lige er for dig, så presser du forsiden af højre ankel ned og løfter det højre knæ op. Indånding, skab plads. Udånding, træk maven. Og hvis du kun har det ene ben op, så skifter du ben. Indånding, skab plads. Udånding, træk maven. Og herfra sænker du knæet ned. Går knæene ud til siderne. Strækker armene frem, fingrene peger opad. Drej armene rundt. Hænderne i underlaget. Du kan her løfte dig lidt frem, særligt hvis du er lidt træt i skinnebenene, så gør det. Bøj lidt i albuerne og pres roden af dine tommelfinger ned i underlaget. Lad hovedet blive tungt. Indånding, plads opad. Udånding, træk maven ind. Find sådan en fornemmelse af, at du bare slapper helt af i overkroppen. Så hele din vægt, den søger ned i roden af din tommelfinger. Herfra læner du dig tilbage. Lad bagsiden af hænderne hvile på lårene. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med suk gennem munden. Og få lidt bevægelse ud i fingrene. Måske lige samle hænderne, få lidt bevægelse ud i håndledene igen. Herfra så kommer du frem på alle fire og strækker benene ud. Og så skal vi i dag lave en stilling, som vi ikke har lavet længe. Det kan være, at du har savnet den. Det kan også være, at du ikke har. Du skal bruge to yogablokke. Den ene står på den flade led, og den anden på den høje led.
Hvis du er meget fleksibel, så skal du måske kun bruge én yogablok. Hvis du er mindre fleksibel eller har lange ben, så kan det være, at du skal have to yogablokke oven på hinanden. Så kom frem på alle fire. Vi starter med venstre fod, så træd frem på venstre fod og gå foden lige 10 grader ud til siden. Og så skal du lægge de her klodser ind. Og du sænker først knæet ned, og så går du det højre tilbage og får vægten ned på blokken her. Så find et sted, og gerne sådan at blokken er på tværs af ballen. Hvis ikke du har blokke derhjemme, så kan du lave øvelsen ved bare at blive her, hvor du har vægt i både højre eller i venstre ben og i dine hænder. Løft lidt dit højre knæ op, og måske læg din måtte dobbelt, sådan så du ikke får ondt i knæet. Herfra presser du venstre fod i underlaget og skubber dig op og får halebenet ind under dig. Ja, så skulle du gerne kunne mærke et lille stræk på forsiden af låret her. Godt. Slap af i skuldrene så godt som muligt. Og træk halebenet lidt ind under dig. Det vil sige, at du spænder lidt i maven her. Og brug åndedrættet. Indånding pladser bredt. Udånding maven ind. Se som du kan slappe af i højre balle. Slap af i højre fod. Og slap af i højre store tå. Mærk en fornemmelse af, at højre lår søger ned mod underlaget. Og skub en lille smule din venstre fod i jorden, så du mærker, at du er stærk og stabil i venstre lår. Indånding pladser bredt. Udånding maven. Undgå at hænge og svaje i din lænd og i din led, så bliv ved med at bruge dit åndedræt på udånding til at spænde i maven, så når din vægt, hele kropsvægten fra toppen af hovedet, søger ned i blokken, og du kan slappe af i højre lår. Vi arbejder med op og med op for hele forsiden af kroppen her. Forsiden af din krop er forbundet hele vejen ned fra store tåen op til knæet, hoften og hele vejen op langs maven og op til din hage. Indånding skab plads. Udånding maven. Langsomt læn dig frem. Fjern måtten. Hænderne i underlaget. Fjern dine blokke. Tag hænderne i underlaget. Gå foden lidt mere ind under dig. Knæet foran tæerne. Og lige tag nogle dybe åndedræt her, hvor du på indånding skubber venstre fod i underlaget. Udånding træk maven ind, og hofterne søg lidt nedad. Indånding, pres foden ned. Udånding, træk maven ind. Og
og så skubber du venstre fod i underlaget. Bevæg dig langsomt og kontrolleret tilbage. Så tager du fat omkring din yogablokke igen, og strækker det venstre ben fremad. Skyder brystet frem, flexer venstre fod og trækker lille tåen mod dig selv. Løft ballen op, og lige hilse på knæhasen her og hele bagsiden af kroppen. Træk vejret. Og så vipper du langsomt benet fra side til side her. Langsom kontrolleret bevægelser. Og drejer foden hele vejen rundt. Og modsat vej. Og kom tilbage til midten, løft ballen op, træk lille tåen mod dig selv, skyd brystet frem, lige tag et par åndedræt her. Og herfra så skal du trække venstre ben under dig og komme ind i barnets stilling. Vælg den variation af barnets stilling, der er mest behagelig for dig, enten med armene frem eller ned langs siden. Mærk sådan en fornemmelse af, at det er som om dine lårbensknogler søger tilbage ind i hofteskålen og sædet er tungt. Dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk. Indånding pladser bredt over lænden. Udånding maven ind. Tag en dyb indånding. Udånding, træk maven ind, ryghvirvel for ryghvirvel, ruller du op. Når du er kommet op, tager du igen en indånding ind gennem næsen. Udånder med et suk. Kom frem på alle fire. Og så skal vi skifte ben, så byg dit tårn, som jeg plejer at kalde det, så du har den flade blok nederst og den høje på højkant. Og så vend blokken, så den kan være på tværs af ballen. Træd frem på højre fod, og gå blokkene ind under ballen. Drej din højre fod, så den er lige 10 grader ud til siden, og din hæl er nogenlunde under knæet. Og sænk så hofterne ned, og glid det venstre ben tilbage. Og der kan altså sagtens være forskel på hofterne her, og det er altså helt normalt. Hvis det er tilfældet, så kan det være, at du skal have noget højde ind under knæet, eller lidt mindre højde på den her side. Slap af i tæerne på venstre fod. Skub højre ben i underlaget og træk halebenet ind under dig. Mærk, at du har vægt ned i blokken og ned i højre fod. Skulderbladene væk fra ørerne, halebenet ind. Indånding, pladser bredt. Udånding, maven ind. Du kan sænke blikket i den her stilling. Eller luk øjnene. Hold din opmærksomhed på åndedrættet. En stilling, der både kan være rigtig hård, men samtidig også hjælpe dig med at finde en indre ro. Mærk en fornemmelse af, at hele vægten er i blokken og højre ben, og du kan slappe af i venstre balle. Slap af i venstre store tå. Lad den blive tung. Mærk en fornemmelse af tyngden ned, som om der var en, der lige trak lidt låret
ned og frem og halebenet ind under kroppen. Indånding, pladser bredt. Udånding, maven ind og op. Så i dag der arbejder vi meget med forsiden af kroppen. Med armene, skuldrene og hofterne. Det er sådan en yoga-team til at få plads i din krop. Sådan modsatte stræk til at måske have sittet meget til Zoom-møder og sittet meget foran sin computer. Lige til at give kroppen det modsatte her. Indånding, skab plads. Udånding, træk maven ind og op. Mærk, når du trækker maven ind, at vægten kan komme endnu mere ned i blokken. Den sidste tid i stilling her. Vi vil med at slappe af i venstre ben. Langsomt læn dig frem. Skub højre fod i underlaget. Lige fjerne blokkene. Fjern også din måtte, hvis du foldede den dobbelt. Hænderne i underlaget. Gå foden ind under dig. Og gå tæerne på højre foran. Gå knæet foran tæerne på højre fod. Gå armene lidt frem. Lad hovedet blive tungt. Indånding, skub højre fod i underlaget. Udånding, træk maven ind, se om hofterne kan søge lidt ned her. Indånding, pres foden ned. Udånding, træk maven ind. Og skub højre fod i underlaget. Kom lige så langsomt tilbage til barnets stilling. Bevæg dig langsomt og kontrolleret. Hele vejen tilbage i barnets stilling. Vælg den variation, der er mest behagelig for dig. Du kan have armene frem eller ned langs siden. Mærk den her fornemmelse af, som om lårbensknoglerne lige kommer tilbage ind i hoften. Hovedet er tungt. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånd med et suk gennem munden. Indånding, pladser bredt. Udånding, maven ind. Vi har selvfølgelig glemt den ene side, så du kommer lige op igen. Træder frem på højre. Strækker højre ben frem. Og tager en yogablok til hver hånd. Vi skal selvfølgelig også mærke den højre hase. Den skal ikke snydes. Så kom lige frem igen. Træk lille tunden mod dig selv. Løft ballen op. Skyd brystet frem og længde på nakken. Mærk højre hase her. Indånding, pladser bredt. Udånding, maven ind. Og vip langsomt benet fra side til side.
Lige prøv at mærke, om der er nogle andre slags spændinger på den her side, end der var på den anden side. Bare lige lægge mærke til det. Og så begynder du at dreje foden hele vejen rundt. Og lige mærke hele anklen her. Så alle vores fascia, der er involveret i at stabilisere og skabe længde på rygsøjlen, de er faktisk forbundet med vores ankler. Og drej modsat vej. Og kom tilbage til midten. Træk lille tåen mod dig selv. Løft ballen op, skyd brystet frem og længde på nakken. Indånding, plads opret. Udånding, maven ind. Lige så langsomt træk benet til dig, og nu kommer du tilbage i barnestillingen. Vælg den variation af barnestillingen, der er mest behagelig for dig. Armene frem eller armene ned langs siden. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk. Indånding pladser bredt over lænden. Udånding, træk maven ind og op. Og herfra kommer du frem på alle fire. På din næste indånding svajer du nede fra halebenet, samler skulderbladene, kigger lidt op. Og på udånding runder du nede fra halebenet, kigger op mod din navle. Indånding, du svajer. Du behøver ikke komme til det fulde svaj, kun kom dertil, hvor det føles rart for dig. Og på udånding runder du ned. Og så kommer du tilbage til midten, til dit naturlige lænesvej. Placer nu din højre albue ned i underlaget og kig mod venstre skulder. Og kom op til midten og gå modsat. Lad åndedrættet bare flyde frit og mærk den her lille rotation. Herfra kommer du tilbage til midten. Spænd så lidt op i maven, så du trækker maven lidt ind. Og gør den samme øvelse igen, mens du har stabiliseret det nederste af din krop, så du får bevægelsen op i den øverste del af rygsøjlen her. Og du behøver ikke få albuen helt ned. Løsner lige op for de muskler, der hjælper skulderbladene med at blive trukket ind, som godt kan blive lidt overspændte, hvis man sidder meget foran en computer her. Godt, kom frem på alle fire, og kom hele vejen frem og læg på maven, albuerne ud til siderne, hagen hviler på fingerspidserne. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk gennem munden. Få så meget af brystkassen som muligt mod underlaget. Lad hofterne blive tunge. Indånding, pres forsiden af hofterne ned. Udånding, træk maven ind. Og pres hofterne ned. Mærk, hvordan det skaber plads over lænden.
når du trækker vejret, mens du presser hofterne ned. Mærk hele forsiden af kroppen. Som om hele forsiden af din krop, den både bliver forlænget og åbnet ligesom et net ud til siden. Herfra tager du højre hånd i underlaget, strækker venstre arm frem, underdrej tæerne og ruller om at ligge på venstre side. Peg hælene væk fra kroppen, halebenet ind under dig, få så meget venstre armhule som muligt mod underlaget. Løft overkroppen op og placer venstre hånd bag ved venstre øre og stræk nakken langt. Læn dig lidt frem, så du hviler på forsiden af venstre hofteknogle. Og træk højre skulder ned langs siden væk fra højre øre. Til Buddha's rest på din venstre side. Indånding, klasse og bredde. Udånding, træk maven. Mærk nu hele venstre side af kroppen. Og særligt hvordan du giver et pres og skaber plads fra hoften, op langs sidekroppen og ribbenene, ind i armhulen, underarmen og op i nakken. Indånding, plads og bredt. Udånding, maven. Indånding, skab plads. Udånding, træk maven. Herfra ruller du om på maven, strækker din højre arm frem, løfter overkroppen op og lægger din venstre arm ind under dig og lægger hovedet ned. Hvis du føler det ubehageligt i nakken, så tag en yogablok til siden af hovedet eller en pude, hvis du har lidt, lad hovedet blive tungt og lad højre albue
hvile på dit venstre hånd, så lad den øverste albue hvile på den nederste arm. Dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk gennem munden. Slap af i hofterne. Måske ryst hofterne lidt. Slap af i skuldrene og hovedet. Og her kan du lade kroppen trække vejret helt af sig selv. Der er ikke nogen steder, du behøver at svinde op. Lige nyde din naturlige åndedræt. Nyde ro. Og din krop, der er helt afslappet mod gulvet. Skub din højre hånd i underlaget. Venstre arm ud til siden, albuen ud til siderne, og hagen hviler på fingerspidserne. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånd med et suk gennem munden. Den næste indånding, pres forsiden af hofteknoglerne ned. Udånding, træk maven ind. Stræk højre arm frem, venstre hånd i underlaget, underdrej tæerne, rull om på højre side. Få så meget højre armhule som muligt mod underlaget, stræk hælene ud og stræk benene ud. Bøj højre arm, løft overkroppen op og placer højre hånd bag ved højre øre og stræk nakken lang. Læn dig en smule frem, så du hviler på forsiden af højre hofteknogle. Træk venstre skulder ned langs siden væk fra venstre øre. Sænk blikket eller luk øjnene, hvis det føles rart for dig. Til Buddha's Rest på din højre side. Indånding pladser bredt. Udånding træk maven ind. Indånding, skab plads.
Udånding, træk maven ind. Langsomt kom om på maven og stræk den venstre arm frem. Løft overkroppen op og gå den højre arm ind under dig. Hvis du skal bruge en yogablok, så tag en yogablok til siden af hovedet. Og læg dig ned og hvile hen over den højre arm. Dyb indånding ind gennem næsen. Udånd med et suk gennem munden. Måske lige ryk hofterne lidt fra side til side. Slap af hofterne, lad hælene falde ud til siden, og slap af over skulderbladene. Og bare lad kroppen trække vejret helt af sig selv. Og bare lige tillad dig selv at nyde dit eget naturlige åndedræt. Måske du kan mærke mavens bevægelser. Maven, der udvider sig ned mod gulvet på indånding. Og brystkassen, der bliver lidt tungere på udånding. Herfra skubber du venstre hånd i underlaget. Fjerner blokken. Kom tilbage til midten. Den her gang lader du panden hvile mod fingerspidserne. Dyb indånding ind gennem næsen. Udånd med et suk. Indånding, pres forsiden af hofteknoglerne ned mod underlaget. Udånding, træk maven ind. Indånding, pres forsiden af hofterne ned. Udånding, træk maven ind.
Og giv slip på kontrol med åndedrættet. Slap af i hofterne, lad fødderne falde ud til siden. Slap af i armene og lad brystet blive tungt. Og lad hovedet blive tungt. Lad kroppen hvile. Skub hænderne lidt i underlaget og find vej tilbage i balasana, barnets stilling med knæene ud til siden. Store tæerne møder hinanden. Tilbage og sidder over hælene. Herfra strækker du armene frem og lad hovedet komme ned og slap af i hele rygsøjlen her. Tag en dyb indånding hele vejen om mod din lænd. Og på udånding trækker du maven ind og ruller op, ryghvivel for ryghvivel, hovedet til sidst. Når du kommer op, tager du en dyb indånding ind gennem næsen. Udånder med et suk. Herfra skal du tage din yogablok. Eller du kan også nøjes med bare at folde din yogamåtte op. Vi skal ind i butterfly, så du kan også bare komme op og sidde på en foldet yogamåtte. Det kan være rigeligt, men for nogen, så butterfly, det er fodsålerne sammen, knæene ud til siden. Hvis det er svært for dig, jamen så kom op og sid på en yogablok. Herfra så lige løft balerne fri. Find dine sideknogler her. Og ryk så fødderne bare lige lidt tættere på kroppen. Så når du kan mærke, det er som om du kan finde sådan en spænding, hvor du kan skubbe fødderne sammen, og knæene kan komme ud til siden. Herfra tager du fat omkring bagsiden af nakken, og tager en indånding og kigger lidt op. Udånding, træk maven ind, læn dig frem. Og så runder du skulder, nakke, hoved til sidst og kigger her ind mod din navle. Lad armene blive tunge, uden du trækker i hovedet. Og slap af de små muskler omkring dine øjne. Indånding, plads og bredde. Udånding, træk maven ind. Hvis det er for meget for dig at have hænderne omme bag nakken, så tager du bare hænderne ned og fletter hænderne omkring dine tæer. Indånding, skab plads. Udånding, træk maven ind. Når du trækker maven ind, mærk dit sæde bliver tungt.
Og herfra giver du slip om nakken og fletter dine hænder rundt om tæerne eller hviler hænderne ind i dine ankler. Indånding, skab plads. Udånding, træk maven. Slap af i kæben, slap af i øjnene. Sidste tid i stillingen. Prøv at lægge mærke til, om der er nogle steder, der føles sådan lidt spændte, og send dit åndedræt derhen. Hvis du har lyst til det, så kan du også sådan bevæge nakken lidt fra side til side. Og prøv at mærke, om der er nogle spændinger om mod nakken, og så kan du sådan bevæge hovedet derhen og trække vejret lidt ind i de spændinger. Og kom tilbage til midten. Tag en dyb indånding hele vejen om mod lænden. Udånding, træk maven ind og rull op. Ryghvirvel for ryghvirvel. Lad hænderne hvile på lårene. Tag en indånding ind gennem næsen. Og udånding med et suk. Langsomt samler du knæene. Du kan bruge hænderne til at samle knæene. Læn dine hænder tilbage. Og læn dig ind i armene. Tag en indånding, løft brystet op. Og udånding, vi læn dig tilbage. Du kan gøre det en gang til. Hvis du har lyst til at tage hovedet tilbage, så gør du også det. Og så læner du dig frem. Kommer hele vejen op og tilbage og læg i constructive rest. Hvis du har et tæppe, kan du tage tæppe på. Hvis du har strømper, du vil have på, så tag dine strømper på nu. Løft armene op. Tag fat om modsat skulderblad. Løsne skulderbladene lidt fri af hinanden. Pres fødderne i underlaget. Og mas området mellem skulderbladene ned i underlaget. Længde på nakken. Og så slipper du armene ned langs siden. Fødderne i hoftebredde og lad knæene hvile mod hinanden. Lad halebenet området under din lænd blive tungt og afslappet. Slip på kontrol med åndedrættet. Og lad kroppen trække vejret helt af sig selv. Og mens du har dit tæppe på, så krammer du lige din knæ ind til brystet her. Og du kommer bare så langt, som det føles naturligt for dig. Og så ruller du om og læg på venstre side. På din knæ i underlaget. Og rotere overkroppen tilbage. Og hvis ikke albuen kan komme i underlaget, så læg en yogablok ind under albuen. Hvis ikke knæene kan røre hinanden, så læg en blok ind mellem knæene. Sådan at dine knæ de kan hvile. Og det her er en hvilestilling, så du behøver ikke at lave noget aktivt åndedræt. Du kan tillade lige knæene at blive tunge. Skuldrene op i tunge. Slap af i nakken. Lad hovedet være tungt.
hæl store tæer. Og hæl. Og slap af i knæene, lad dem blive tunge ned mod jorden. Mærk den subtile åbning af hele højre side af din krop. Hele vejen fra armhulen, ned langs lænd, ballen, ydersiden af dit lår og hele vejen ned til ydersiden af din fod. Og bare lad underkroppen blive tung og afslappet. Rul tilbage til midten. Bare knæene til brystkassen. Og rul om og ligge på den modsatte side. Knæene i underlaget. Hvis ikke albuen lige kan komme ned, læg en yogablok ind under albuen. Hvis ikke knæene rører hinanden, så læg en yogablok ind mellem knæene. Slip på kontrol med åndedrættet. Lad kroppen trække vejret af sig selv. Placer hovedet, hvor det føles rart i nakken. Fødderne bliver tunge, slap af i store tæer og hælene. Slap af i knæene og hofterne. Så kommer du tilbage til midten. Krav knæene lidt ind til brystet, rok lidt fra side til side. Læg det på nakken her. Slip knæene og kom ind i constructive rest. Dyb indånding ind gennem næsen. Udånding med et suk. Lad igen halebindet blive tungt. Læg det på nakken. Lige mærke, om der er forskel fra første gang, du kom ind og ligge her i constructive rest. Og så til nu. Lad kroppen trække vejret af sig selv. Slap af i maven. Og lænd. Herfra, gå fødderne sammen og stræk benene ud. Lad
fødderne falde ud til siden og slappe af i hofterne. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånd med et suk gennem munden. En gang til. Og sidste gang. Og lad kroppen trække vejret helt af sig selv. Ikke noget, du skal andet end at ligge her og trække vejret. Mærk din højre fod og dit højre ben. Og lad hele højre ben blive tungt og afslappet. Mærk din venstre fod og dit venstre ben. Og lad hele venstre ben blive tungt og afslappet. Mærk din højre hånd, din højre arm. Og lad hele højre arm blive tung og afslappet. Mærk din venstre hånd og din venstre arm. Og lad hele venstre arm blive tung og afslappet. Bring opmærksomheden til toppen af hovedet. Bagsiden af hovedet. Nu bring opmærksomheden til din nakke. Skulderbladene. Midten af ryggen. Opmærksomhed til din lænd, din baller, lår, underben, ankler og fødder. Opmærksomhed til hele kroppen. Hele kroppen tung og afslappet. Be strong if it feels right. If it feels wrong, it's your life, it's your decision. If you stay, if you leave, it's your decision.
strong. If it feels right, if it feels wrong, it's your life, it's your reaction, how you act, how you feel, it's your decision. So act to life as you wish, with your heart full of love, hope and faith. Act to life as you wish, with your heart full of love, hope and faith. Min indre verden er et roligt hav og et frodende univers. Min indre verden er en stille grund og skræmmende dybder. Min indre verden er uhæmmet glæde og fortrærende sorg. Min indre verden har det hele. Ufattelige ressourcer, hvis jeg våger at søge og lære at bruge dem. Min indre verden af mig, det er den, jeg er. Ikke den, jeg gerne vil være, men præcis den, jeg er. Mit mål i livet er derfor at udforske min indre verden. Jeg vil ud i de mest øde ørkner, i de kringlede kroge. Jeg vil besøge de smukkeste steder, trænge ind i de mest forbudte og skumle områder. Uanset hvad jeg møder, vil jeg ikke vige. Måske føle frygt, men ikke vige. Og undervejs på denne fantastiske rejse, vil jeg bekendtgøre mine opdagelser for verden. Jeg tror, der venter mig noget guddommeligt, når jeg ønsker at finde, når jeg øser af mig selv. Jeg tror, jeg får så meget tilbage, at min rejse aldrig ender. Og jo mere jeg erfarer om denne verden, jo mere ved jeg om mig selv. Og jeg magter at vise min ydre verden, hvem jeg er, og handle i fuld overensstemmelse med selvet, så er vejen banet for det guddommelige. Og hver gang jeg tænker, nu ved jeg alt, vil jeg blive overøset med ny visdom og ny erkendelse. Og viden og erkendelse er broen, den eneste bro til det, hvorom alting er forståelse. Forståelse af selve livet, verden, kosmos, det hele. En ode til din indre verden.
opmærksomhed til kroppen. Liggende helt stille på gulvet. Det er kun åndedrættet, der bevæger sig lige nu. Begynd langsomt at vække kroppen op. Få lidt bevægelse ud i fingrene og tæerne. Og få dyb åndedræt. Bøj benene og rull om og ligge på den ene side et øjeblik og samle dig. Som du ligger her lige indstiller på og gør dig klar til resten af din aften. Herfra skub dig op til en siddende stilling, der er behagelig for dig. Et sted, hvor du kan sidde et øjeblik. Placer dine hænder ned under din navle. Venstre hånd griber om højre tommelfinger, og hænderne hviler under navlen. Luk dine øjne, og bring al din opmærksomhed ned i området under din navle. Forestil dig på hver udånding, at din energi helt af sig selv søger ned i området under din navle. Mærk, hvordan maven udvider sig lidt på indånding og bliver lidt mindre på udånding. Og hvis du kender til din dantian, så kan du forestille dig din dantian nede under din navle. Forestil dig en kugle af hvidt lys nede under din navle. Og bring al din opmærksomhed ned i området under din navle. Og slip hænderne, lad dem hvile på lån et øjeblik, tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånd med et suk gennem munden. En gang til. Og sidste gang. Herfra samler du hænderne foran hjertet og bøjer hovedet. Lad læberne brede sig op mod ørerne. Og med et smil på læberne mærk en fornemmelse af taknemmelighed. Og lad det sprede sig ud igennem hele din krop. Mærk efter, om der er en bestemt måde, du gerne vil være på. Noget, du gerne vil gøre. Så beslut dig for det nu. Tak fordi jeg måtte guide dig. Tak dig selv, fordi du tog dig tid til at praktisere yoga. Og lad os takke hinanden, fordi vi mødtes og praktiserede yoga sammen. Namaste.
for i dag. Dejligt, I var med. Selv tak, Susan. Dejligt, du var med. Og det var skønt. Jeg håber, at det gjorde godt, og at I kommer til at sove skønt i nat. Tak, Gitte. Skønt, du var med. Tusind tak. Så fik I prøvet at lave yin næsten i det nye yogastudie. På onsdag er det igen her fra yogastudiet her i Saxkøbing. Jamen, tusind tak, I må have en rigtig dejlig aften. Jeg har ikke så meget mere. Vi har ikke arbejdet med kun én specifik meridianbane, så drik noget varmt vand, og ellers så sov bare rigtig dejligt i nat. Ses alle sammen. Tak. Hej.